Ja, det er fint. Hvorved kan du se den optager nu? Der er tid på. Der kører tid, ikke? Unpacking the L4 Warbird Piper with Finn Nilsson. En grasshopper. Grasshopper. And his son, Jonas. Jonas. Take a knife and carefully slice it up in the top. Hello, pilots. Like this. I glemte at starte med at sige, hello pilot. Hello, pilot. Hello. Hello, Mickey. My name is Pete. Hello, Pluto. Direct imported from Germany. DE Warehouse. DE Warehouse, yes. Don't fuck with us. Don't fuck with us. Oh, and he looks very pleased. In a moment, no? Wait a minute. Oh, you have some extras. Some extras. Hvordan er de plejer at gøre? Nej. Super glue. Super glue. Fordi vi skal ikke have campingvogn, skat. Luffe. Plastik er Ja, vi hvorfor står der filmer konen? Ja, og sådan er det med møs. Ja, Der skal vi lige have kroner. Der vises lidt, i hvert fald. Ja. Det skal være med mit kamera. Når man ikke er kvinder uden at vise lidt. Nå, hvad så? Hvad siger du til den? Det er pat eller noget. Nipple slip. Det er en nipple strip. Unstripping. Unstripping the piper. Ooh, and he's very carefully, yes. Very carefully. With the fingers. Here. Don't want to harm the wings. Ja, hvor er hunden og massen? Oh, what a beauty. Oh, what a beauty. Oh, what a wonderful morning. Nå, hvor er den flot i detaljen. Det var da helt vildt. Det er sovsen. Very nice. Yes, yes. Kom nu videre. Mætter du? Det er ikke sådan, det gør. Det er mandarin, den får du aldrig læst alligevel, vel? Det ved vi jo. Så de lavede det sådan her, ligesom om den er... Ja, her. Very nice finish. Yes, indeed. Så med ekstra glue. Extras. Extra glue. And what? Hvad har vi der? Hvad har han med der? What did we have here? In the taste, a battery. Oh. 2200 milliamperes. If Trinity. S4. 450 C. Det skal jo være S4. 2200. 4 cells. Oh yes. 22 4 cells. What did we have here? Fuck this XT60 stick. Bean stick, thank you. Og hvad så? Hvad er der så i pakken? Du bliver ved. Vi gider ikke de små ting. And here we have another battery. Yes, yes. But it's not a 2200. It's 24.5. Oh yes, the big one. The big one. Den er noget større. Extra glue. Den er, ja. Men tykkere, det kan godt være, den kan. Nej, den er fladere. Ja, meget. The landing gear. With big wheels, rubber tires. Oh yes, we like. Big. We like. And then we have more glue. Or what? Glue. And spanking stick For the wife. for the wife. Spanking stick for the wife. Landing gear.
Accessories, wires, plugs, butt plugs, whatever. Nå, nu kommer det ikke op. Det kan du godt regne ud, ikke? Hvad? Nu kommer det ikke op på at ligge jo. Så, hvad har vi? Det er jo ikke småting, vi har med at gøre der. Just look at that beauty. Very, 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 very nice. Big engine. Ja, få den ud af plastikket. Fake engines. Skal den ud af plastik? Ja, den skal ud af plastikket. What the fuck? You want to start off What plastic? the fuck? Motherfucker. He calls him as blah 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 blah. Bla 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 bla. Oh. Wow. That's very, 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 very nice. Hvad fanden det er? It's plastic all over. Wow. Oh. Look at this. Look at this. Hvad siger du til den, Fimse? Hvad? Er det sovsen? Ej, hvor er det flot. Sygt, Det er den er det. tung. It's heavy. Ja. Very Prøv at se nose motoren. heavy. Nede i motoren derinde i fronten. Og det er fuldstændig med til dem, jeg har. Det er helt præcis sådan en, der er i Cessnaen. Ja, Er det det? ja, fuldstændig med til. Men med noget mere lækkert næse. Tip metal, helt Ja. lortet. Alu fra starten af, ikke? The motor is exactly the same as in Cessna 140 from Trotter Store. Exactly the same engine, motor, whatever you call it. I got 4 of those motor right in there. Kæft, det er plastik alt det her op, mand. Ja, det er det, jeg sagde til dig. Det er bare vildt, mand. Lækker, ikke? Hvad med lemmen? Lad os lige se... 4 cylinders, boxer motor. Very powerful. Wannabes. Wannabes. Prøv lige, lad os lige se bunden. Hvad er der? Take a look at the bottom. Oh yes, very nice and white. And hairy. Hej. Harry. Hvor er den op? Har du ikke krigsmaryg til? Har du ingen fingerkræfter? Det kan man ikke bare. Jamen, så er den jo ødelagt jo. Fra starten af. Already done. Sådan der. Wow. Mm. Fuck XT60. Jamen, du lader det bare sidde. Nå ja, jeg kan jo kun bruge de her batterier. Nej, Ja. de Jo, du kan. alt de her. Ja, det er 4 cell. Nå, de er 4 cells, ja. Wow, it's heavy. Mm. Men prøv at se, om det kan være der. We used to fly 2 cells. Eller 3 cells. Prøv at putte 4 den i. cells, very heavy. Put de i. Hvordan skal det ligge der? Hvad? Hvordan skal det da ligge? Og nede i der. Skal det helt frem? Ja, ja. Jamen, så kan man da pille. Du skubber det da bare derind. Den anden vej. Højkant. Sådan der. Nej, ikke for højkant. Den er for tyk. Oh, and we have problems here. Men det passer perfekt sådan her. Kan du have det? Ups, der går den i. Så er der bare det, den vejer her, den skal jo med. Jamen, så skubber du den ind, og så sætter du varen på, når du har skubbet den ind. Det er jo til vinger og alt det her, ikke? Ja. Altså, jeg vil tro, det kan være der. Det kan det ikke. Det skal stå op med det. Det kan lige præcis stå op, ikke? Og den... Det er lidt for stort, det battery der, er det ikke det? Er det 2400? It's a too big battery. Hvad fanden er de andre for nogen her? De er da vildt på, ikke? Hvor fanden skulle de kunne være der? Nå, de kan sagtens være der. Oh yeah. Oh yes. Det kan jo bare ligge ned, altså.
Vi er ved at lave unpacking video. Hvis man vil deltage, så skal man altså smide sit tøj. Så skal man smide lidt tøj. Prøv at se her, det ligger bare knalden fast der. Oh yes. Hallo, hvorfor tager du nu og filmer hende? Der er damer. Der er kvinder til stede. Her, hallo. Undskyld, Hallo. hvad er det for en, der står? Det er en guldklump. Møsse. Ja. Skal vi prøve at koncentrere os om det? Battery. Battery. Han er dum til at filme. Nej, han er god. Men det passer lige præcis med sådan en her, en fætter her. En Fetterline. Hvorfor fanden, det var da utroligt, de lige nøjagtigt sender sådan en, der... Men de var godt klar over, hvad de skulle bruges til. Jamen, du har bestilt den jo. Fit exactly. Det er jo nogen, du bestilte jo. Batterierne. Ja, men det var fordi, der stod, at de... At de skulle i, ja, netop. Skal vi sige, det var det? No. Vil du fortsætte med unboxing? Hvad fanden, hvordan skal den sidde fast her? Nå, der sidder magnet på, selvfølgelig. Ja da. Oh, very, very nice plane. Nice. We like. Den er altså godt nok fed, den er. Oh, and then we have some more pop-ups. It only cost $5. My wife sitting over there. $5. Cheap. Big box. Hvad med de dæk? Skulle vi se det i jul ude, eller hvad? Det var faktisk Wheels det. out. Ja, wheels out. Det er internationalt, det her, vi kører. Wheels out, please. Du er også god til at filme, kan jeg se. Jeg kører der 100%. Jeg er da fuldstændig... Jeg kan lave alt muligt andet samtidig med at filme dig. Prøv at se, jeg står lige her. Det er jeg skide god til. With the hops. Big rubber wheels. With the hops. Exactly fit. Er det rubber wheels, må jeg lige mærke? Det er rigtig gode. Oh yes, real rubber. Nice. Rubber. And the bouncing test. Oh yes, nice bouncing. Oh yes. That's all. That's all for now. That's all for now. Don't Ja, touch vi it, skal boy. lige køre den. But I have to kill you. Oh, Der er nice. altså pilot i. Det skal man Nice da også ud af. inside. Nice plane. Hobby King. Kikkeling. Big engine. Wow. Ja. En prop, mand. Very nice. Den er stor. That's all, folks. See you out there, pilots.